Mit navn er Christian Vodder Svensson. Jeg er billedkunstner og har værksted i Viborg og i København. Jamen, jeg har været omkring mange forskellige uddannelser, men i sidste ende kom jeg ind på noget, der hedder Kunstakademiet, og færdiggjorde uddannelsen ind på Kunstakademiet i 2006. Livet som kunstner eller jobbet som billedkunstner betyder jo alt. Det er det. Hvad kan man sige, det er en titel, og det er et erhverv, jeg bærer med stolthed. Det, jeg gerne vil med de ting, jeg bidrager med i forhold til kunsten eller kunstnerne, hvad fanden man skal sige. Det er en underlig størrelse, fordi men det, jeg godt kunne tænke mig, det er, at, eller det jeg håber på, eller det, jeg hører fra folk, det er, at de ligesom bruger mine billeder til at hoppe ind i. Og bruger dem som et pusterum i deres hverdag, sætter sig ned og kigger på det og kan drømme sig ind i billederne. Jeg suger min inspiration, når jeg er ude og gå rundt i naturen, ude og gå rundt i byen. Altså det der med, at man ser mennesker i forskellige situationer, eller børn i forskellige situationer. Jeg tror, det vigtigste for mig, det er det der med, at der skal være orden omkring mig. Altså, der er meget sådan, jeg har sådan en meget kirurgisk måde at gå til arbejdet på. Jeg kan stå og arbejde i jakkesæt, og jeg kan stå ude i et lyskryds og male, og det rører mig ikke. Når jeg begynder med at arbejde, så er jeg sådan 100% inde i maleriet, og det, der tager længst, det er den der proces op til at komme i gang med at arbejde. Det er den tid, der tager længst, og det er noget med noget kaffe og sådan at komme helt ned. Min mor, hun havde fra hun var helt lille barn, der havde hun et mareridt, hvor hun drømte, hun stod på en svævende ø og skulle hoppe fra den svævende ø over til en anden svævende ø. Og hele min barndom, der er jeg blevet vækket stort set hver nat af min mor, som vågner ved at skrige og er dødsensangst for at falde ned i afgrunden. Så det var sådan en kontinuerlig drøm, hun havde. Så det startede faktisk, altså de der svævende øer, de startede faktisk med at være en fortolkning af et mareridt, min mor havde. Efter jeg startede med at arbejde med den motivverden, og den første gang, jeg præsenterede min mor for de der malerier der, hun brød jo fuldstændig sammen. Så det er jo ligesom det mareridt, jeg har haft. Hun stoppede med at have det mareridt efter. Og det synes jeg jo så er vanvittigt at tænke på, at hun har haft det mareridt hver eneste aften. Lige så lang tid tilbage som altså hele min barndom i hvert fald. Og så kommer hun ind og ser 10 malerier. Bum, så stopper det. En af de ting, der er fantastisk ved drømme, det er jo, at drømme er jo svar på spørgsmål, på nogle af de der store spørgsmål, man går rundt og har i hverdagen. Det er jo dem, vi får besvaret i løbet af natten, og faktisk tit de mest rigtige svar, der kommer ud af drømmene.